Hvad var det, der gav jer sejren? Jo, ja, vi blev jo nummer et i Rødenbarn. Og så blev vi treer i Tango og femmer i English Vults. Og det gav til sammen 34 point, og det var vi så pæd. Jeg vil lige indskyde, at i dans er det om at få så få point som muligt, og ligesom i rally. Hvor indstuderer I dansene? Ja, vi er jo anstilte på Planteskolen i Esløv. Og da har vi en tre kvart times lunch, og da æder vi på en kvart, og da har vi en halv time til at træne ud i mellem rabalderne. Jamen, hvad nu, hvis det regner? Ja, om det regner, da går vi ud i drivhuset og danser imellem kapripoljerne. Ja, og mine damer og herrer, så vil Kurt og Maiken danse rumbaen, der sejrede. Værsgo. Og har vi plåtan, da? Ja, ja, ja. Jeg skal sætte hold i midten, og skal meget køre den, ja. Ja, ja. Okay, og jeg tror, jeg skal køre arbejderne. Thank you.